Nu vil jeg læse op af en bog om fakta og fiktionskoder. Vendes blikket mod de særlige virkemidler, så er træk, der ofte kategoriseres som faktakoder, f.eks. håndholdt kamera, high key, grimme, grynede og kornede billeder på grund af lysmangel, tydeliggørelse af produktionshold og proces, f.eks. direkte blik i kamera, når en person kigger direkte i et kamera, real lyd til tider uskyld og utydelig, moderat klipperytme, normal perspektiv, neutrale beskæringer, halvtoner og halvnære og neutrale kompositioner. Dette er faktakoder, altså stilistisk træk, der signalerer, at seeren er vidne til et stykke minimalistisk arbejde, autentisk og nogenlunde objektivt formidlet virkelighed. Omvendt er fiktionskoder f.eks. traveling shots, low-key og anden kunstig lyssætning, farvebearbejdning, filtre og noget på fint fransk eller engelsk, som jeg ikke forstår, underlægningsmusik og effektlyd. Dramatisk klipning. Frø og fugleperspektiver. Nære og ultranære beskæringer. Tiltede og kælkede kompositioner. Står der kælkede?